Her har vi 2 islandske studerende der studerer i Danmark. Vi vil stille dig nogle spørgsmål om det. Hvorfor har de valgt at tage til Danmark for at studere? Hvorfor ikke Island, Spanien eller USA? Vi har alltid drømt om at bo i Danmark, fordi det så smukt og det dejligt at kunne studere der. Hvilken skole og hvilket studium i Danmark har du valgt? Vi har valgt Copenhagen Business School, og vi har valgt at studere samfund og politik. Der nogle aldersbegrænsninger? Ja, du skal være 18 år gammel. Hvor i landet ligger din skole, og hvordan kommer man til? Skolen er i København, man kan køre og cykle der. Hvad koster at studere i Danmark, for eksempel bolig? Vi lever sammen, og det koster os 200.000 kroner per måned for 3 værelser lejlighed. Hvad koster din skole? Det skole koster 400.000 islandske kroner for året. Hvad koster det bøger? Det bøger koster i alt 50.000 islandske kroner. Hvad koster den mad? 400.000 islandske kroner for året. Hvordan går du i skolen? Vi kører sammen til skole. Kan du få SU? Nej, men vi arbejder med skolen. Hvilket tilskud kan man søge? Du kan ikke søge om tilskud. Skal tage flere kurser i dansk på Borgarholtsskole for at komme i businessskolen? Nej, man kan gå nu. Hvor lang tid har du tænkt dig at bo i Danmark? Vi har altid drømt om at bo i Danmark, så det er en drøm, der kommer i opfyldelse. Var du i mange fag på skolen? Vi har 5 fag. Dansk, matematik, forretning, samfund og politik. Tak for interviewet, og gør det godt for dig i fremtiden. Tak også.